Hvad er så, Martin? Det er mørkt her. Alfred, du var så sej i aften. Synes du det? Tak, Martin. Fuck, man. Wow, mand. Shit. Du stod op på bordet, ikke hva'? Ja, det kan jeg godt huske. Kan du det? Ja, det kan jeg godt. Du var godt nok langt væk, synes jeg. Signe, det var du altså. Signe, du er pisse lækker. Lækker. Tak for det. Susanne. Hey, jeg hedder Signe. Ja, men nu synger jeg Susanne. Susanne, vil du gifte dig med mig? Hey. Shit, mand. Hvad sker der her? Var det et skrig? Shit, ikke nu. Hej, shit, hvad sker der? Hallo, Martin. Martin. Hvad gør vi? Hallo, hvad gør vi? Det aner det ikke. Shit. Hallo, hvad gør vi? Bliver vi nødt til at gå hen og kigge? Hvad sker? Martin. Fuck, vi går herover. Vi går. Hvad sker der her? Var det nogen, der skreg? Jeg ved ikke, hvad det var. Shit, mand. Jeg tror, det her. Er det herinde? Shit, mand. Hun føder. Ej. Hun føder. Hvad sker? Hallo. Signe, gå væk, Signe. Martin. Signe, vågn op. Signe. Hvor er Martin? Hvad sker der her? Hvor er Martin? Jeg ved det ikke. Martin. Der ligger en her. Kæft. Hej. Hvad? Martin. Er du med, Signe? Ja, jeg er med. Martin. Hallo, Martin. Signe, prøv at se her. Martin. Martin. Nej, han er ikke her. Martin. Vi har fundet ham. Nej. Han var sovet. Martin. Hvor er han sød her? Jeg ved det ikke. Martin. Han død eller hvad? Martin. Nej, jeg vil ikke være mere. Jeg vil simpelthen ikke være mere. Signe, jeg kom væk herfra. Nu, Signe. Hjælp! Vi skal bare så meget hjem, vi skal. Vi skal hjem nu, Signe. Wow. Signe. Hjælp, Alfred, jeg er faldet. Signe, kom nu, vi skal op. Nej, fortæl mig, vi kan ikke. Nej, vi skal jo ikke derhen. Jamen, Signe. Martin, han ligger der. Signe, hvem er det? Det er Martin. Er det Martin? Hvad er det? Vi lever. Lad os... Signe. Signe, kom. Ja. Vi skal hjem nu, Signe. Er du med, Signe? Alfred.